Her er Jeopardy. Lad lektierne ligge, opgive opvasken, glem gulvvasken, kort sagt, slå sædet i sædet og lad de små gå på lidt motion. Der er quiz for kvikke hoveder, og hele tre kvikke hoveder er allerede på plads på poterne. Og lad os sige god aften til Claus Flaup Højbak, studerende 32 år fra København, Carsten Demskov, systemkonstruktør 39 år fra København, og den regerende stormester er Henrik Kofod, bankmand 30 år og fra Rønne. Og igen er der ingen vej udenom, vi må til det, det skal gøres, han skal være med, så han skal også præsenteres, og der ingen andre gør det, så må jeg jo gøre det. Her er verdens venligste vært, hr. Søren Astor. God aften og velkommen til ny runde Jeopardy. Sidste gang fik vi for første gang i dansk Jeopardy-historie en bornholmsk stormester. Og nu er der to københavnere, der er mødt op for at gøre alt, hvad de kan for at slå ham af pinden. Lad os se, hvordan det går. Velkommen til dig, Claus. Du læser til lærer, og så kører du taxi om natten. Det gør jeg, ja. Kan man godt forene det? Ja, altså, hvad jeg tænkte til sin tid, vil jeg sige, ikke? Ja, man falder ikke i søvnen på skolebænken. Nej, for jeg er sådan set færdig med det egentlige studium, men mangler lige et enkelt point for at blive helt færdig. Blive helt færdig som folkeskolelærer. Ja. Carsten, du er systemkonstruktør i Unibank. Ja. Hvad laver man så? Man sidder og laver EDB-systemer til banken. Primært, nu sidder jeg primært og laver til deres livsforsikringsselskab i Indjørningen. Men det er noget med at snakke med brugerne, finde ud af, hvad de skal bruge, og så finde ud af at lave noget, de kan bruge og teste af med dem og sådan noget. Håber det virker. Ja. Ja, det må vi jo. Ved siden af dig, en mand mere, som jo også arbejder i Unibank i afdelingen over i Rønne. Det er Henrik, som er stormester, og forløbet har hvor mange kroner? 9.000 kroner. 9.000 kroner, simpelthen. Ja. Foran os ligger en spændende dyst, og aftenens første seks kategorier, de kommer på tavlen lige bag ved mig nu. Vi lægger ud med hunde på job. Så skal vi rundt i Europa. Så har vi en kategori, der hedder sodavand. Så hedder det, du begynder. Og omkring. Bogart hedder han. Og så har vi 2. verdenskrig. Det er mig, der giver svarene. Det er jer, der skal stille spørgsmålene. Og det er Henrik, der skal begynde. Vi starter med 2. verdenskrig 300. 2. verdenskrig til 300. Navnet på det engelske luftvåben. Ja, det bliver Carsten. Hvad er RAF? Ja. Vi tager rundt i Europa 200. Rundt i Europa for 200. Berømt parisisk park, som deler navn med en lille europæisk stat. Carsten. Hvad er Luxembourghaven? Ja. Vi tager rundt i Europa 300. Rundt i Europa for 300. Okay, Carsten. Det er et hårdt udlæg. Nu har du 500 kroner. Dem satser vi. Dem satser vi alle sammen. Og så er det altså kun dig, der har chancen her. Italiens største sø, som er dannet af istidens gletsjere og er et yndet turistmål. Hvad er Gardasøen? Ja, simpelthen. Vi tager rundt Europa 400. Rundt Europa til 400. Bydel i London, som er præget af forlystelsessteder og har navn efter et gammelt jagtråb. Henrik? Hvad er Soho? Ja. Rundt Europa 500. Rundt i Europa 500. Turister kursted i Schweiz, som var vært for vinter-OL i 1928 og 48. Claus? Hvad kan starte? Nej. Andre bud? Hvad er St. Moritz? Ja. Henrik, det er dig, der skal vælge. 2. verdenskrig 400. 2. verdenskrig til 400. Fransk forsvarslinje, som tyskerne marcherede udenom i 1940. Henrik? Hvad er Maginot-linjen? Ja. 2. verdenskrig 500. 2. verdenskrig 500. Berømt og berygtet konstruktør bag V2-raketterne. Carsten? Hvem er Porsche? Nej, det er det ikke. Nej, Werner. Henrik? Hvem er Werner von Braun? Ja, det er det nemlig. 2. verdenskrig 200. 2. verdenskrig til 200. Storby ved Volga, hvor Hitler led et afgørende nederlag i vinteren 1942-43. Det blev Claus. Hvad er Stalingrad? Ja. 2. verdenskrig 100. 2. verdenskrig 100. Jødisk pige, som skrev en berømt dagbog for sit skjul i Amsterdam. Henrik? Hvem er Anne Frank? Ja. Så prøver vi rundt om Bogart 300. Omkring Bogart 300. Skuespiller og instruktør, der havde Bogart som skytsengel i Maj og Bogart fra 1972. Claus? Hvem er Woody Allen? Ja. Rundt om Bogart 200. Rundt om Bogart til 200. Kølig blondine og Humphrey Bogarts fjerde hustru. Henrik? Hvem er Lauren Bacall? Ja. Sodavand 300. Vi går til Sodavand 300. Faxe Sodavand, som har et kvindenavn med bogstavrim. Henrik? Hvem er Nicoline? Ja.
Sodavand. Ja, skal vi have, skal vi blive med et efternavn på sodavanden også? Hvad hedder sodavanden mere end Nicoline? Nicoline appelsinvand. Nej, det er ikke helt nok. Det var et bogstavrim, vi var ude efter, så vi må lade turen gå videre. Karsten? Ja, Nicoline Nielsen. Ja, det er rigtigt. Det er... Karsten? Vi tager sodavand 400. Sodavand 400. Sodavand, som indeholder det bittert smagende kinin. Henrik? Tonic. Ja. Sodavand 500. Sodavand 500. Faxe sportsvand, som både Kenneth Carlsen og Brian Laudrup har slukket tørsten med. Henrik? Hvad er Faxe Kondi? Ja. Hunde på job 300. Hunde på job 300. Betegnelse for hunden, som har navn efter et grønlandsk transportmiddel. Claus? Hvad er en slædehund? Ja. Hunde på job 200. Hunde på job 200. Specialtrænet hund, som assisterer blinde og svagtseende. Claus igen? Hvad er en blindehund? Ja. En førehund. Blindehund eller førehund, ja. Rundt i Europa 100. Rundt i Europa 100. Andalusiens hovedby med berømt barber. Claus? Hvad er Sevilla? Ja. Hunde på job 100. Hunde på job 100. Betegnelse for hunden, som især tidligere blev brugt til at vogte kvæg og får. Henrik? Hvad er en hyrdehund? Ja. Hunde på job 400. Hunde på job 400. Politihund i grænselandet med navn efter og næse for euforiserende smuglergods. Smuglergods hedder det, Carsten? Hvad er en hashund? Ja, det kan være. Eller narkohund, men det er i hvert fald rigtigt. Lad os bare tage hunde på job 500. Hunde på job 500. Politihunden, som gennemsøger ejendomme for eksplosiver før vigtige personers besøg. Ja, Claus? Hvad er en bombehund? Ja, det er det. Sodavand 200. Så tager vi sodavand 200. Sodavand, som påstår, at den er the choice of a new generation. Claus? Hvad er Pepsi? Ja. Sodavand 100. Sodavand 100. Sursød sodavand, som sammen med snaps indgår i en flyversjus. Carsten? Hvad er citronvand? Ja, det har jeg styr på. Vi tager, du begynder 200. Du begynder 200. Vi er inde i en ordleg her. Udlosning af havet i havet er affald. Claus? Hvad er dumpning? Ja. Du begynder 300. Du begynder 300. Uædel metal, som er overtrukket med sølv eller guld. Carsten? Hvad er dublé? Ja. Du begynder 400. Du begynder 400. By i Sydafrika, som er landets vigtigste havneby. Claus? Hvad er Durban? Ja. Du begynder 500. Du begynder 500. Amerikansk danser, som skabte sin egen fri dans og dansede barfodet i løse gevanter. Nej, hvem var Duncan? Isadora Duncan. Claus? Omkring Bogart 400. Omkring Bogart 400. Privatdetektiven, som opklarer Sternwood-mysteriet. Ja, Claus? Hvem er... Nej, det er glemt. Tiden er gået, så bliver det Henrik. Hvem er Sam Spade? Nej. Er der andre, der vil have et bud her? Hvem er Philip Marlowe? Ja. Claus? Omkring Bogart 100. Omkring Bogart 100. By og titel på filmen, hvor Sam sidder bag klaveret i Rick Blaine's natklub. Claus, Claus. Hvad er Casablanca? Ja. 500 omkring Bogart? Så må det blive 500 omkring Bogart. Angelicas instruktørfar, som debuterede med Ridderfalken. Claus? Hvem er Sam Houston? Eller Houston? John Houston? Nej, det er ja. Henrik. Hvem er John Houston? Ja. Det er sådan barske løjer, men sådan ja, er det. Vi må have det med det så rigtigt med det samme. Du begynder 100. Ja, det må det så blive. Du begynder 100. Den dygtigste elev i en klasse. Claus? Hvad er en duks? Ja. Så er vi igennem første runde og kan konstatere, at Henrik i øjeblikket fører foran Carsten og Claus. Men spændende bliver det, når vi skal videre til anden runde lige om lidt. Claus, du blev 30. Ja, det er snart et par år siden nu, ikke? Det er det, ja. Men det blev ikke nogen helt almindelig 30-års fødselsdag. Nej, det kan man ikke forstå. Nej. Hvad var det, der skete? Ja, jeg er blevet inviteret hjem til mine forældre. Ja. Til en hyggelig, stille og rolig. Ja, og var måske i virkeligheden lidt skuffet over, at der ikke skulle ske ja, noget. Det var ja. Jeg nu nok, det må man også sige. Ja. Og kommer hjem, og der er ikke noget at se på deres hus eller noget som helst. Mm. Ingen biler parkeret eller noget som helst. Mm. Men jeg kommer ind, og der står 50 mennesker. Oh, og siger tillykke, Claus. Ja. Ja. Det var en god fornemmelse, var det ikke? Det var en meget god fornemmelse. Ja. Jeg har aldrig oplevet noget lignende. Ja. Det var... Så det er hermed videregivet som anbefaling. Det kan anbefales. Virkelig vil lave en god... Som... Men det kræver også, at,
at det kan gøres uden at... Er det skal laves professionelt, om man så siger? Uden at vedkommende opdager det. Ja, og du havde overhovedet ikke nogen fornemmelse af det? Ja, nok en lille håndtjek også, men det var meget, meget lidt. Altså. Ja. Jeg prøvede på at fortrænge det i hvert fald, det jeg havde. Carsten, der er noget med dig og Paris. Du har nærmest forelsket dig i Paris. Det kan man godt sige. Jeg har gennem de sidste cirka 10 år været dernede sådan en gang om året endnu med fruen. Ja. Og det er simpelthen en vidunderlig by at komme ned til. Ja. Hvad er det, der er med den? Ja, yes, der sker noget hele tiden. Der, den forandrer sig. Selv hvis du kommer tilbage til de samme steder, så de bygger nyt, der river ned, og noget er lukket, noget er åbnet. Så er der selvfølgelig folk i livet, caféerne, maden, vinen, billederne. Og det er en del af ånden? Ja, men det er der ud af sejlentur på scenen om aftenen i Måneskinner. Ja. Og det bliver meget romantisk. Er du det? Den uge er jeg i hvert fald. Men ellers er jeg måske ikke så meget. En romantisk uge om året. Ja, det skal der til. Ja. Nå, Henrik Stormester, i virkeligheden så har du jo trænet til at stå her, lige siden du var en lille knægt. Det er der nogen, der siger. Ja. Hvad var det? Det var noget med, at du begyndte at tabe leksika allerede som dreng? Ja, jeg var ikke så gammel, så jeg altså godt kunne lide at læse. Og så i stedet for at læse sådan børnebøger, så læste jeg også leksikon. Og det synes min mor var meget mærkeligt. I stedet for Anders Hans, så læste jeg? Jamen, det læste jeg også. Ja, men min mor synes jeg var en mærkelig dreng. Nå. Så. Men det kan være, at der er nogen, der bedre kan forstå det nu, når du står her og bliver stormester. Og jeg håber, der er lidt, der hænger fast. Ja, okay. Det ser jo faktisk ret spændende ud efter første runde her. Claus har 1.200 kroner, Carsten har 1.600 og Henrik har 2.400. Og her er anden spillerunde. Vi skal først kigge på arkitekter. Så skal vi på apoteket, og når vi har overstået det, så kigger vi på alverdens hår. Så er der en kategori, der hedder kors. Så hedder det danernes land. Og så skal vi endelig se på danske pophits. Og Claus, du skal så vælge først nu. Så må vi vælge danernes land til 200. Danernes land 200. Jysk Mose, hvor man 1950 fandt liget af en mand, som blev hængt for over 2.000 år siden. Carsten? Hvad er Gunstrømmålen? Nej. Claus? Hvad er Tollund? Ja, er Tollund Mose. Danernes land 400. Danernes land til 400. Nå, Claus. 1.400 kroner har du. Hvad vil du? Så lad mig sætte til 1.300. Du satte til 1.300. Ja. Danmarks vigtigste handelsby i vikingetiden, som blev anlagt ved Slien omkring år 800. Hvad er Hedeby? Det er rigtigt. Ja. Det går så godt i den kategori, så jeg fortsætter med 600. Danernes land 600. Danernes første landbrugsmetode med træfældning og efterfølgende afbrænding af jorden. Claus? Hvad er Svedebro? Ja. Danernes land 800. Vi tager Danernes land 800. Kongen, som var søn af Knud den Store og døde af et hjerteslag til et bryllup i 1042. Henrik? Hvem var Hardeknud? Ja. Vi skal på apoteket for 600. Vi går på apoteket for 600. Ministeriet, som fører tilsyn med apotekervæsenet i Danmark. Carsten? Hvad er Sundhedsministeriet? Ja. Vi tager Danske Pophits 400. Danske Pophits til 400. Se, nu kommer der så en musikkategori her. Vi spiller et stykke musik lige om lidt, og lige så snart I har titlen på den sang, der bliver spillet, så trykker I knappen og husker som sædvanligt at stille det som spørgsmål, ikke også? Du bad om 400, den kommer her. Ja, Henrik? Der er noget galt i det. Andre, der vil ind og byde her. Claus? Hvad er der noget galt i Danmark? Ja, sådan. Vi skal have det spørgsmål der, ikke? Jeg prøver Danske Pophits til 200. Danske Pophits til 200. Vi lytter. Carsten? Hvem er, hvad er velkommen til verden? Ja. Danske Pophits 600. Lidt genkendeligt åbenbart, hva'? Danske Pophits 600, siger. Og I er klar? Vi lytter igen. Claus? Vi maler byen rød. Nej. Andre bud på den. I noget at lytte til den der. Og nej, tiden er gået her. Hvad er det lige det med Kirsten og Søren, var det? Carsten, Grand Prix-vinder i gamle dage. Vi tager Danske Pophits 800. Vi tager Danske Pophits til 800. Og vi lytter. Carsten? Hvad er den gule flyver? Ja.
Vi tager Danske Pophit 1000. Danske Pophit til 1000. Ja, så må vi lytte igen. Desværre tiden var gået her. Så vi må konstatere, det var Peter Belli, der sang, ja. Det var der ikke nogen tvivl om, ikke? Og den hed, hvad er vogn 67? Carsten, det er dig. Vi tager Arkitekter 400. Arkitekter til 400. Ja, Carsten, du har 3.000 kroner. Vi satser 2.8. Vi satser 2.8 på denne her. Finde, som stod bag en berømt vase og var med til at tegne Nordjyllands Kunstmuseum. Hvem er Alvar Aalto? Det er fuldstændig rigtigt. Vi tager Arkitekter 600. Arkitekter 600. Arkitekten bag Eliaskirken og Københavns Rådhus. Claus? Hvem er H.C.? Nu gik tiden. Ja, Carsten. Hvem er Nyrup? Ja. Ikke at forveksle med... Paul. Paul, nej. Nej. Ham her hed Martin. Ja. Ja. Arkitekter 800. Arkitekter 800. Repræsentant for dansk nyklassicisme, som tegnede Vor Frue Kirke i København. Claus? Hvem er H.C. Hansen? Nej. Hansen. Andre, der har en hjælp. Det er uheldigt, Claus. Hvem er C.F. Hansen? C.F. Hansen. Ja. Carsten, hos Hansen er jo en gammel statsminister. Så derfor. Arkitekter 1000. Arkitekter til 1000. Spanier, som tegnede Sagrada Familia-kirken i Barcelona i sin særegne skulpturelle stil. Carsten. Hvem er Gaudi? Ja. Vi tager arkitekter 200. Arkitekter til 200. Professor ved Kunstakademiet og møbelarkitekten bag Svanen og Ægget. Henrik? Nej. Den var væk igen. Andre, der vil ind og byde på den? Claus? Hvem er Piet Hein? Nej. Carsten? Hvem er Jacobsen? Ja. Arne Jacobsen. Ja. Derovre, man må gerne have lov af jer også. Ja. Så tager vi Alverdens Hår 400. Alverdens Hår til 400. Hovedstaden i Finland. Carsten? Hvad er Helsinki? Ja. Alverdens Hår 600. Alverdens Hår 600. By på den svenske vestkyst, hvor turisterne kan se Christian den 4.s renaissanceslot. Henrik? Hvad er Halmstad? Ja, det er rigtigt. Alverdens Hår 800. Alverdens Hår 800. Nova Scotias hovedstad, som under begge verdenskrige var Kanadas største flådebase. Henrik? Hvad er Halifax? Ja. Alverdens Hår 1000. Alverdens Hår til 1000. Det nuværende Bodrum med Mausolosses grav, som regnes for et af verdens 7 underværker. Nej. Hvad er Halikarnassos? Henrik? Vi prøver Kors 600. Kors til 600. Apostlen, som var Peters bror og har dette X-formede kors som attribut. Hvad er Andreas kors? Hvad så, Henrik? Vi må prøve noget lidt lettere. Kors ja. 400. Kors 400. Byzantinsk relikvikors, som ifølge traditionen blev fundet i en dansk dronningsgrav. Henrik? Dagmarkors. Ja. Kors 200. Kors til 200. Korset, som nazisterne tog til sig som symbol. Henrik? Et hagekors. Ja. På apoteket 800. På apoteket til 800. Andet navn for hydrogenperoxid, som anvendes til desinfektion. Ja, Claus? Hvad er brintoilte? Ja. På apoteket 400. På apoteket 400. Person med videnskabelig uddannelse i fremstilling af lægemidler. Carsten? En farmaceut. Ja. Alverdens Hår 200. Alverdens Hår 200. Britisk kronkoloni, som prinsesse Alexandra kommer fra. Claus? Hvad er Hongkong? Ja. På apoteket 200. På apoteket 200. Skål af sten eller metal, som apotekeren bruger til fremstilling af medicin. Carsten? Hvad er en morter? Ja. Kors 800. Kors til 800. Kors, som findes i Englands nationalflag og har navn efter landets skytshelgen. Carsten? Hvad er St. Christopher korset? Nej. Er Henrik? Hvad er St. Georgs kors? Ja, det er det. Vi prøver kors 1000. Vi tager kors til 1000. Gammel solsymbol, som består af et kors indskrevet i en cirkel. Hvad er et julekors eller solhjul? Henrik, hvad så? Vi tager Danernes Land 1000.
danernes land til 1.000 knap 1 km lang træbeklædt kanal gravet tværs over Samsø ca. 1726. Hvad er Kanhave-kanalen? Vi er også i den svære ende nu. Hvad skal vi? Ja, der er jo ikke så meget at vælge imellem, kan man sige. Nej, vi må tage på apoteket. Vi går på apoteket for 1.000 kroner, det lyder dert. Lad os høre. De dråber, som lægen udleverer, når der på recepten står Rinogute. Carsten? Er næsedråber? Ja. Og på den måde fik vi så sat punktum for anden spilrunde. Så er det, vi skal til finalen, der hvor det hele i virkeligheden ender med at blive afgjort. Vi skal jo allerførst have en finale kategori. Den dukker op på tavlen bag ved mig lige nu. Rusland, I satser, og vi hører, hvad aftenens nummer 2 og 3 skal have med hjem. Der er udsøgt dansk lyd til tredje præmievinderen, der kan drage hjem med 2 eksemplarer af den fornemme Jamo 507 højttaler. Fabrikken i Glyngøre har lagt mere end 25 års erfaring og know-how, det som tyskerne kalder Wissenwas, i disse højttalere, der både ved kabinetdesign og lydteknik angår, er af en, om man så må sige, uhørt kvalitet. Det er luksus til lyttelapperne. Og der er lige så ren luksus til anden præmievinderen om en af en anden beskaffenhed. Ekspresrejser giver alt det ferie, man kan gave over inden for rammerne af det gavekort, der kort og godt giver gevinst i Tyrkiet, Marokko, Tunesien eller på Kanarieøerne. Gavekortet kan strækkes helt ud over 3 uger, og der er ikke engang tale om en gummicheck, men om en genuin gavecheck. Så vær så god og tillykke. Sådan er det. Er I klar derovre? Godt, som sædvanlig, 30 sekunders betænkningstid, når nu selve svaret kommer. Det gør det, hvis man det er kommet ud herindefra. Der var det ikke i dag, så jeg ser, at det skulle ligge her i lommen bagved. I hvert fald så er det her. Det kommer også på tavlen der. Storby på Kolahalvøen med konstant isfri havn ved Barentshavet. I skal huske at formulere det som et spørgsmål. Storby på Kolahalvøen med konstant isfri havn ved Barentshavet. Ja, finalesvaret var her heldigvis. Og Claus, du havde 2.500 kroner. Hvad har du sat til? Jeg satte 2.400. Ja. Og mit svar det er, hvad er murmansk? Eller mit spørgsmål. Ja. Hvad er murmansk? Og det er fuldstændig rigtigt. Det var flot. Ja, Henrik, så skal vi til dig, fordi du havde 5.400. Ja. Jeg har sat 5.100. Ja. Og? Jeg har skrevet, hvad er murmansk? Og det er jo rigtigt. Nå, Carsten, du havde lagt dig i spidsen med dine 8.800. Ja, jeg er desværre sat til 8.500. Ja. Jeg har skrevet, hvad er Kaliningrad. Ej, det var synd for dig. Ja. Det betyder jo, at igen er det Henrik, som er vores stormester, fordi du ender på 300, og Henrik på 10.500. Tillykke, Henrik. Wow, der vandt du sidste øjeblik igen der. Ja, ja. Ja. Tak for indsatsen. Det var ærgerligt, hva'? Ja, det var lidt ærgerligt, ja. Okay. Nu har vi så en dobbelt stormester, som spiller med os, når vi spiller Jeopardy igen. Tak fordi I fik med i aften. TV2 og New Organic.